Hej, velkommen til den video. I dag står vi med en meget flot fyr, som hedder Ole. Ja, og vi har en bagmand, som filmer lige nu, men han kommer også til at være med i videoen, som hedder... Ja, det er drengen uden navn. Drengen uden navn. Okay, det kommer til at vi laver sådan en slags konkurrence. Så hvis at, jeg lige kan tage kameraet her. Husk at smide et like. Husk at smide, se, så har vi sådan nogle våben her, og så kommer vi til at kunne vælge imellem dem, og så kommer der sådan til at være til at starte med kæmper vi bare, så kommer der en semifinal, godt dansk, semifinal, og så kommer der en vinder. Så vores kamera lige tager den nu. Ja. Godt. Godt. Så vi starter med vores kameramand mod den flotte fyr Ole. Så hvis jeg tager en kamera her, kan vores kameramand og Ole lige tage et våben. De må tage et våben hver. Vores kameramand tager en stor økse, og Ole tager et godt sværd. Man har 3 liv hver. Den, der når først at dræbe den anden, går videre. Og ikke noget trommeslag. Og ikke noget trommeslag. Det er jo godt her. 1, 2, 3. Ja. Godt. Og vi starter om 3, 2. Og jeg dommer om 3, 2. Og man må ikke stikke med sværen. Jeg må ikke stikke med sværen, for så går de i stykker. 3, 2, 1 nu. 1-0 til Ole. Hvad er han som lige her? 1-1. 2-1 til Bremer. Hvad er det her? Vi siger jo, at det står 3-3, men Ole har et ekstra liv, fordi du har en kæmpe økse. Hvad? Nej. Og Ole har 5 liv. Du skal dræbe ham 2 gange mere, og Ole skal dræbe dig 1 gang mere. Men det er fordi, du har en kæmpe økse, og du kan stå... Jeg har stor økse. Der er ikke andre store våben. Fint nok, vi tager lige en om, og det starter for 3, 2, 1 nu. Og man må ikke vælge øksen, fordi det er uretfærdigt. 1-0 til 1-1. 1-2 til Ole. Hvad? Jeg kommer med lige her. Så 2-2. Ej, det må jeg ikke. 2-1 til 2-3 til Prima. Det han ramte sig jo ikke. Man må ikke, men det han ramte sig jo ikke. 2-3 og Prima gik videre, og Ole er ude. Så nu tager Ole lige kameraet og går op i sengen. Og går op i sengen. Hold nu. Hold den her. Og jeg vælger et våben. Jeg vælger det her sværd. Men hvem var det, der gik videre? Mig, Prima gik videre. Og det her fint. Men jeg må ikke skyde for hårdt. Nej, jeg må ikke så meget. Og vi starter nu. Ole er dommer. Hvad står det? Det ved jeg ikke. Der står 2-1 til Prima. Nej. Så vent den her video, og jeg håber, I kunne lide videoen. Hvis I godt kunne lide, må jeg godt lige smide et like og subscribe. Og så vi ses herfra. Hej. Skal bare slukke den.